Crafting tables er noget af det første, du laver i Minecraft, og det plejer kun at tage 20 sekunder. Men i den her mod tager det flere timer. Vi spiller nemlig Minecrafts sværeste mod, Better Than Wolves. Men noget, der ikke tager flere timer, det er at bestille noget af alt det fede merch, vi har, der er link i beskrivelsen. Velkommen til den sværeste mod i Minecraft nogensinde. Den hedder Better Than Wolves, og lad os egentlig bare komme i gang, og jeg kommer til at vise jer, hvorfor det her er det sværeste. Vi miner bare et stykke træ. Der kunne da ikke være noget galt med mine træ, det gør man i alle mods. Jo, vi fik oak bark, og det kan jeg bruge til ingenting. Altså ingenting, det er det mest ubrugelige i verden. Lad os mine videre. Endelig vi vil være der, og det vi får ud af det her er en pind. Vi har fået en pind. Lækkert. Altså alt det her for en pind og noget bark. Så allerede nu kan I godt fornemme, det kommer til at blive svært. Heldigvis er der en village meget tæt på. Men som det er, med, fordi den her mod er virkelig svær, så er der ikke noget i den village. Der er ikke noget mad, der er ikke nogen villagers. Der er kun bygningerne. Det er jo også hyggeligt nok. Men det vi så skal nu, det er, at vi skal finde, yep, stone. Og det vi så gør, det er, at vi tager den her og laver den om til en pointy stick. Nu har vi en skarp pind, og åbenbart, hvis jeg miner med en skarp pind på det her sten, så får jeg pile of gravel. Whoop-a-doop. Og hvis vi, så kan vi bare mine videre, fordi den har ikke minet hele stenen. Så får vi noget mega smart nu. Det er nemlig loose stone. Og den kan man lave om til en sharp stone. Og med den, så kan vi mine en lille smule hurtigere. Det er lidt ligesom at få en stone pickaxe eller et eller andet. Bortset fra, det er 40 gange værre, for jeg får ikke hele stenen. Men den miner i hvert fald lidt hurtigere. Men I tænker måske nok, okay Spy, hvad skal du så med den her video? Skal du dræbe dragen? Er det der, vi er? Og nej, det er ikke der, vi er. Fordi så vil det nok tage mig omkring 3 ægte år at klare den her video. Så det, jeg skal, det er, at jeg skal få et crafting table. Den her video slutter, når jeg har fået et crafting table. Eller selvfølgelig, når jeg dør, fordi det er hardcore. Og det er ikke, fordi jeg har valgt, det skal være hardcore. Man kunne bare ikke vælge andet end hardcore, fordi det er sådan, den her mod fungerer. Men nu har vi fået noget sten, og nu skal vi faktisk til at lave os en lille bitte hule. Nå ja, glemte jeg, at nogle stykker dirt åbenbart også falder ned. Og grund til, at jeg allerede laver en lille hule, og når jeg mener lille hule, så mener jeg meget lille hule. Det her, det er vores hule. Det er fordi, at når det bliver nat her, så kommer der monstre, og vi må ikke blive dræbt af de her monstre. For det første selvfølgelig fordi, at så slutter videoen. Men for det andet fordi, at det kommer til at blive så svært, hvis vi overhovedet tager noget som helst skade. Vi skal virkelig prøve at undgå at tage noget som helst skade, som er unødvendigt. Så vi skal bare i hvert fald have en ting, vi kan sove for. Eller i hvert fald en ting, vi kan gå ind for, når det er nat. For når jeg er, man kan heller ikke sove i den her mod. Du skal vente på, at natten naturligt går sin gang. Så nu skal vi bare have en masse træ. Det ser lidt mærkeligt ud, det vil jeg gerne sige. Men det ser også lidt sejt ud, faktisk. Og nu skal vi til at have noget mad, fordi vi har nemlig 10 pinde. Og det er nok til i nat. Til første nat er det her nok. Men vi skal også lige bruge noget mad, fordi det er jo faktisk det lidt det vigtigste. Og I kommer til at se senere, hvorfor mad faktisk er det allervigtigste i den her mod. Nu skal vi i hvert fald bare lige have dræbt nogle kyllinger. Kom her. 3 mad. Ja, det er ikke meget, men jeg ved ikke, hvor der mere er mad. Der er faktisk åbenbart ikke så mange dyr. Oh, der er gris her, der er gris her. Og der er også sugarcane. Og det skal vi faktisk også bruge. Men nu først til grisen. Og grise eller dyr løber bare rigtig meget i den her mod. Og de er åbenbart meget svært at dræbe på lov af det her. Hvor mange slag skal den have sådan der? Og alle dyr løber, når der er noget en er blevet dræbt eller blevet slået på. Så løber alle dyr i panik. Men lad os da lige få det her. Sådan der, og ved du hvad? Nu er det ved at blive nat. Okay, vi skal skynde os ind til vores hule. Meget lille bitte hule. Yep, det er simpelthen her det sker. Og jeg har jo faktisk ingen blocks der kan placeres. Det her bark her kan man ikke placere nogen steder. Så lige nu kunne monster faktisk godt bare komme og gå herind. Men der er det heldigt at det her pile of dirt som vi får når vi miner dirt, det giver os slabs. Så vi kan jo teknisk set faktisk gøre sådan her. Boop. Sådan der. Nu burde monster ikke komme ind, fordi man skal bruge halvanden højde. Og det, de er jo to i højde. To blocks. Så nu er vi faktisk sikre her for natten. Fordi vi skal jo vente hele natten, for at det bliver dag igen. Vi kan ikke sove det væk. Så nu skal vi faktisk bruge alle de her sticks, vi har lavet. Og det vi skal bruge dem til, det er at lave et campfire. Boop. Så laver vi en fireplov. Og så laver vi en pointy stick. For så lægger vi nemlig den her over her. Så kan vi tage vores mad, læg den på. Og det vi så skal gøre nu, det er at vi skal få ild. Og det gør vi åbenbart ved at højreklikke på den her i 5000 år. Let's go, endelig kom der ild. Så nu er der simpelthen ild. Og det er simpelthen den måde at vi får at vi får kukket vores mad på. Og det er jo en meget lille flamme, men det vi skal gøre, det er at vi kan tage det her bark. Bum. Så bliver den større, så giver vi den mere levetid. Og vi har også det her sawdust, som vi også kan give den lidt mere levetid med. Så det er sådan, vi holder gang i det her. Så lige nu, så står vi bare her og venter på natten. Jeg er så bange, jeg tør ikke gå derud. Er du helt sindssygt? Maden er færdig. Maden er færdig. Vi har fået et cooked pork chop. Perfekt, det her tog os også kun, altså seriøst, 4 minutter.
4 virkelige minutter at lave et stykke mad. Det er ulovligt, så lang tid det tager. Men I kan se hernede, der står der, vi er hungry. Og det er altså ikke så godt. Hvis den her kommer ned på kun 2 madbar, så kan vi ikke hoppe mere. Og lige nu, når vi er hungry, så kan vi ikke slå på monstre. Vi skader 0 på monstre, hvis vi slår dem lige nu. Så nu skal vi bare lige have spist noget. Åh, den må ikke gå ud. Den må ikke gå ud. Værsgo. Det er blevet dag igen. Let's go. Min nummer 2 kylling er ikke engang færdig. Fra at have kukket hele aften. Eller hele natten. Men vi har fået en masse sten, for jeg har minet alt der her. Så nu skal vi bare lige vente på, at den bliver færdig. Og i mellemtiden synes jeg godt, at vi kan mine en masse træer. Som I kan se her, så har jeg faktisk ikke minet bunden. Og det er der en speciel grund til. Det er fordi, det åbenbart er sådan roden af den. Og den kan man næsten ikke mine. Den tager 3000 år overhovedet at mine. Så den lader man altid være. Men mens der er mere kylling, der brænder der. Så det vi skal gøre, det er, at vi skal ud og finde noget string. Fordi string skal vi virkelig bruge, og den måde vi finder det på, det er ikke bare ved at dræbe en spider. For tro mig, vi ville dø, hvis vi dræbte en spider. Prøv lige at se det der. Det der, når vi sker det her om natten, så er åbenbart spiders, de lægger bare sådan string random steder. Så det er bare med at finde det. Og der var et stykke string efter al den tid, men jeg ser også lige noget sugarcane. Og jeg er klar til at se, hvad jeg kan bruge det her string til. Det er faktisk virkelig godt. Jeg kan lave string og pin, og så kan jeg lave en skovl. Hvis jeg lægger en stik. Og jeg kan lave en økse, hvis jeg lægger 2 stiks. Nu har jeg seriøst en ægte stenøkse. Og prøv lige at se, hvor godt det her er. Jeg får et helt stykke træ. Jeg har fået wood. 26 stykker wood. Det er altså kæmpestort. Og en ting, jeg har fundet ud af, det er, at hvis du lægger de her slabs her, så behøver du ikke at hoppe for at komme op af ting. Det er mega smart. Så der sparer vi simpelthen mad ved. Det ser så dumt ud, det der. De der træer er bare så tynde. Og det, man skal gøre, det er, at vi kan tage noget træ og lægge her ved øksen. Og så får vi faktisk sticks og bark og sawdust, og det er perfekt. Åh, ikke min økse. Det er perfekt, fordi det åh, se, den er ved at gå i stykker, eller ved at gå ned, og så skal vi bruge alt det her. Så det er altså en måde, vi har rimelig meget brændsel nu. Og bum, den er blevet færdig. Det begynder at gå godt nu, ikke? Jeg tænker, vi laver endnu et campfire nu. Og det er simpelthen fordi, at nu har vi så meget wood, fordi vi jo har fået en økse. Så nu kan vi lige så godt have gang i 2 på en gang. Så der er kommet ild her også, og vi har desværre kun 3,5 mad, hunger bar til. Okay, der er skeletter der, yep. De gør lige sådan der, de skal ikke komme herind. Og nu står der package nede i bunden. Og det betyder ikke rigtig noget dårligt. Udover at vi bare har det, vi har det lidt skidt, ikke? Men det er okay. Så længden bare ikke kommer ned på 2. Og det jeg egentlig venter på nu, det er at når det bliver dag igen, så håber jeg at der er et stykke string mere. Fordi så kan vi nemlig lave endnu en ting, nemlig en skovl. Så har vi både en økse og en skovl. Og en skovl er kæmpestort i, hvad hedder det, i vores progress til at få et crafting table. Okay, du skal gå langt væk, skal du. Du skal ikke stå der med et iron sværd. Hvorfor står du der med et iron sværd? Okay, det er altså lidt. Åh, den er ved at dø, den er ved at dø. Vi kan jo tage nogle af dem her. Kom over nogle af det her. What? Vi får meget. Blup, blup, blup. Kom over, vi skal ikke dø. Den der er desværre gået ud, og det er også fint nok, fordi vi har ikke rigtig mere mad lige nu. Vi kan jo teknisk set. Oh, nej, det kan vi ikke, fordi vi er hungry. Okay, så lad os spise et stykke chicken. Og så bam. Bam. Så er det nu, ikke? Måske ikke dropper den ejlsværd. Det ville være sindssygt. Come on. Ah, nu er vi sulten igen. Åh, det kræver meget at dræbe en zombie. Jeg mister virkelig meget mad at slå en zombie. Åh, det er næsten dårligt det her. Den dropper den. Den dropper den. Jeg tør ikke at gå derud. Jeg tør ikke at gå derud. Okay. Ja, vi har et stykke mad tilbage. Okay, vi kan godt. Vi kan godt, hvis vi bare løber. Vi kan stadig lige nu hoppe. Så det er det, vi skal gøre. Den skal jo heller ikke nå despawn. Ned og have den, ned og have den. Op igen, op igen. Whoop. Okay. Vi har fået et iron sværd. Ved I, hvor kæmpe det her er? Så kan vi dræbe monster virkelig hurtigt. Det her, altså iron sværd er først noget, vi får lang tid efter, vi overhovedet har fået et crafting table. Det er det sådan noget, der tager 8 timer, hvis vi skulle grind os til at få et crafting, eller en iron sværd. Men vi har lige fået et hurtigt. Der er selvfølgelig ikke så meget durability på, men det er stadig mega meget det værd. Maden er færdig. Dagen er kommet, og jeg skal ud og finde nogle spiders. Det er næsten vildt, hvordan det er det samme sted. Der er et eller andet her. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror måske, det er, når et monster dør, så dropper den. Så kan man bare se, den er droppet. Eller er død der. Det er lidt mærkeligt. Kan jeg bruge det her iron sværd? Nej, jeg mistede den! Nej! Nej, nej, nej! Det var dumt. Nu har den både mistet durability og hvor min string? Okay, jeg har fundet noget nyt. Så må det være det, vi går med. Bum. Et stykke string. Og det betyder, at nu skal vi altså have fået en stone skovl. Og der er en speciel grund til det. Og ja, lige der er det. Der er nemlig clay. Og den eneste måde, vi kan få clay på, det er, hvis vi bruger en skovl til at få det. Og det er altså kæmpestort på vejen til at få et crafting table. Jeg kan bare mærke, at jeg skal bruge noget mad nu, fordi jeg har seriøst 0 mad.
Jeg har ikke noget mad, ikke engang noget, der er klart. Eller jeg mener, ikke er klart. Jeg har rotten flesh. Det kommer jeg ikke til at spise. Jeg er simpelthen bange for, jeg har aldrig prøvet at spise det, men jeg er simpelthen bange for, hvad det kunne gøre. Så nu bruger vi altså bare vores iron svær her. Oh, der er jern der. Der er jern der. Vi kan ikke gøre noget ved det lige nu. Men vi kommer tilbage til dig. Vi er ved vores hus nu, og det vi gør med det her klæd, det er, at vi kan lave det om til wet brick. Og de her wet bricks... Ej, det regner! Det synes jeg, det værste, der kunne ske. Jeg skulle lige til at sige, at de her wet bricks, de kan tørre i solen, hvis man lægger dem ud og tørre. Det er jo selvfølgelig med mindre, at det begynder at regne. Så tørrer det jo ikke i solen. Ej, det mener du ikke. Okay, men så må vi lige vente på, at det stopper med at regne. Ja, det var nok det værste, der kunne ske. Jeg har virkelig bare et problem, og det er, at der er ikke noget mad. Jeg ved ikke, hvor der er mad. Hvor er alle dyrene blevet af? Nu skal det her gå rigtig hurtigt, fordi jeg har 2 bar af mad lige nu. Og jeg har ikke råd til at tænde den her. Fordi man skal bruge de her fireplugs. Men hver gang man bruger dem, så mister man sindssygt hurtigt mad. Så jeg tror, hvis jeg begynder at tænde den her, så mister jeg alt min mad. Og så går det først galt. Så jeg har ikke råd til det. Vi har næsten ikke mere mad tilbage. Det er så heldigt, at det endelig er stoppet med at regne. Så det vi gør nu, det er, at jeg har fået en masse mad. Jeg har fået 3 stykker mad på al den tid, det har regnet. Vi spiser det hele, og så skal vi egentlig bare ud igen. Og det første, vi gør nu, når det kommer ud, det er, at vi har de her sugarcane roots og sugarcane. Og i det her, der kan man ikke plante sugarcane. Du kan kun plante rødderne, hvilket selvfølgelig giver god mening. Og vigtigst af alt, wet bricks. Prøv lige at se det her. Nu lægger vi dem her i solen, og så kan de tørre. Problemet er bare, at hvis monstre træder på dem her, så tror jeg, at de går i stykker eller sådan noget. Det er selvfølgelig lidt et problem. Men det tager omkring 12 minutter for de her bricks at være færdige. Så når det bliver nat engang, når der er, så er der jo ikke sol, og så kan de ikke engang tørre som først i morgen. Men hvad er det her? Undskyld, hvad er der sket? Wow, hvad er det her? Er det sket på grund af... Jeg tror, det er sket på grund af lynet. Så har den har bare kogt et træ fuldstændig. Må du være? Jeg har fundet får. De skal bare dø. Og jeg er ligeglad, vi bruger vores iron svær nu. Fordi vi har ikke tid til det her med at gå rundt og slå 100 gange på den. Vi vil miste så meget mad på det. Prøv lige at se det her. 13 stykker mad er nu fundet. Og det er perfekt. Vores økse er gået i stykker, men vi kan selvfølgelig nu lave endnu en med alt det string, vi har her. Og så skal der farmes træ. Men der er startet en skovbrand. Okay, vi skal heldigvis bor vi ikke der. Jeg er faktisk meget glad for, at jeg ikke bor tæt på en skov. Fordi så ville vi måske dø. Åh, men der er mere klæ lige her, hvor vi bor. Okay, vi skynder os lige, inden det bliver nat. Okay, vi er kommet tilbage ind. Vi har en masse nye wet bricks, men dem lægger vi først i morgen. Og så tænker jeg måske nok, okay, hvad skal du bruge sugarcane til? Åh nej, den er gået ud. Og I kan se, at den er blevet helt sort, og det betyder, at den er brændt ud. Som betyder, at vi ikke kan få noget ud af den her mere. Nu skal vi smadre den og lægge et nyt campfire. Man, vi har en masse sticks. Sådan. 2 stykker brænder. I kan se, den her har mere ild end den her. Det er fordi, vi har åbenbart puttet mere af det her sawdust og oak bark og sådan noget i. Jo mere man putter i, jo større bliver flammen. Men det vi faktisk skal gøre med det her sugarcane, det er, at hvis vi laver det om, så kan vi lave det til en wicker weaving. Og det kommer vi til at bruge. Det er ret fedt. Men dem skal vi altså lave 4 af i alt. Så vi har 4 af dem her, og det man bruger dem her til, det er at først, så skal vi gøre dem klar. Det er åbenbart noget med... Nej, creeper! Nej, okay, du bliver stående der, jeg bliver stående her, og så hygger vi, okay? Kan du gå? Kan jeg stå? Nej, det kan jeg ikke, okay. Jeg bliver stående lige præcis lige her. Okay, hvorfor er det her så skræmmende? Hvor er der en creeper lige ud foran? Men det man gør, det er, at man tager dem her, og for at gøre dem klar til at bruge, så skal man højreklikke med dem. Som om jeg spiser dem, og hvis I kan se den der bar nede i bunden, den skal gå hele vejen op, før den er klar. Sådan. Det tog faktisk et helt minut. Men nu er det her blevet om til en wicker. Det skal vi bare lige gøre 3 gange mere. Okay, jeg kom til at stille mig ind i ilden. Men det var kun fordi, der er en creeper lige foran stadigvæk. Og så jeg også lige noget andet. Og det er bare at prøve at se alle mine, wet bricks. De er stort set alle sammen væk. Fordi monster kan stille sig på dem, og så forsvinder de. Selvfølgelig er der monster derude over det hele. Den dumme creeper er gået rundt hele tiden. Men nu spiser jeg lige det her mad, jeg har her. Come on. Og så skal vi skynde os ud. Jeg har hurt, står der. Det er klart, jeg har kun halvt liv. Jeg ved ikke, hvordan jeg får liv tilbage. Jeg aner faktisk ikke, hvordan jeg får liv tilbage, kan jeg mærke. Det skal jeg have fuld mad. Det skal jeg jo nok. Okay, ved du hvad? Vi gør det bare nu. Vi skal udenfor. Bum. Vi har faktisk næsten fuld mad snart. Vi skal bare ikke lige blive ramt af en creeper. Hvor var den? Det var der. Okay. Vi får dem heldigvis tilbage. Nej. Ja, der er mange creepers her. Vi har fået en masse sand nu og sådan noget. Det er meget lækkert. Creeper, kan du smutte? Come on. Come on. Er der flere creepers? Den var dernede. Okay. Den er færdig. Der er en, der er færdig. Let's go. Vi har fået en brick. Og nu er det næste mad også færdigt. Spørgsmålet er... jeg har faktisk fået et hjerte mere, uden jeg vidste det. Det er egentlig meget lækkert. Men det betyder, at vi behøver ikke at gøre så meget mere nu. Nu sætter vi bare lige hurtigt.
noget mere sort også. Jeg er så bange for, at der kommer et eller andet monster ind lige om lidt. Vi giver dem lige noget her. Sådan der, perfekt. Og så lurer vi ud nu. Og nu skal vi egentlig bare have lavet et mere sikkert sted for vores wet bricks. For det er faktisk mega vigtigt i forhold til at få et crafting table, at vi får lavet de her wet bricks. Men heldigvis har vi fået en masse dirt nu, hvilket faktisk ikke er dårligt. For så kan vi måske lave en lille form for bunker ud af alt det her dirt og sand. Og jeg har fundet noget, og det er at... hvorfor kan jeg ikke placere... okay, det var lidt mærkeligt. Hvorfor kan jeg ikke hoppe og placere? Hvorfor kan man ikke hoppe og placere ting? Er det jo nu også bare en eller anden ting, man ikke kan i den her mod? Ej, men der er så mange ting, man ikke kan. Okay, vi laver altså lige den sidste. Hvordan man gør sådan her. Vi laver lige den sidste med vores string, en iron eller en stone axe. Så vi lige kan få det her stykke træ, jeg kommer til at placere forkert. For det vi så bruger alt det her til, det er simpelthen at lave en platform, som monstre ikke kan spawn på. For åbenbart kan monstre ikke spawn på wood, som er den eneste blok i spillet, monstre ikke kan spawn på. Og det skal vi helt klart udnytte. Og derfor burde vi nu være rimelig sikre, når vi placerer alle dem her ned. Sådan der, det er så godt ud. Og monstrene burde ikke kunne kravle derop, for der er ikke noget, de kan hoppe på rundt omkring. Nu tror jeg, vi er sikre, og så høster vi lige det her. Hej spider, så kom her nu, så kom her. Jeg har mit iron sværd. Du kan ikke noget. Vi fik et stykke string, let's go. Og det var blinat, jeg skulle lige til at sige. Jeg kan mærke, at vi går på stringjagt. Det kan jeg da lidt også mærke, vi ikke gør så. Ej, det kan du ikke mene, nu regner det igen. Jeg har stadigvæk ikke... Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Nope. Nope, jeg skal ikke være derude. Og jeg er ret sikker på, at jeg godt ved, hvad der sker. Fordi der er noget, der hedder gloom i spillet. Og det er, når der er for mørkt rundt om dig. Så kommer der gloom. Og det er sådan noget med, at du bliver blind, og du kommer til at få nausea eller et eller andet, hvis det er, at du er for lang tid ude i total mørke. Og grunden til, det er total mørke derude, det er fordi, jeg tror, det er sådan noget nymåne eller måneformørkelse eller et eller andet derude, der gør, at der slet ikke er nogen måne. Og det betyder selvfølgelig også, at der spawner en masse monstre. Men vigtigst af alt, hvis vi går derud, så kommer vi til at dø. Jeg har virkelig meget lyst til lige at prøve at gå derud, fordi jeg får nemlig en effekt, der hedder gloom. Hvis jeg går herud... ej, det er virkelig creepy. Prøv at se der, gloom. Kan I se det? Nede i bunden. Vandi. Der står gloom. Og det vil vi ikke have sker. Fordi så, hvis vi er for lang tid derude, så dør vi direkte. Så nu står vi bare her. Hvorfor er det her så creepy? Jeg hører Enderman sounds. Jeg føler aldrig, at Minecraft kunne være så creepy, som det er lige nu. Vent, brændte jeg lige alt mit træ? Jeg har lige kastet alt mit træ ind i flammerne. Ej, det var ikke meningen. Det faldt bare derind. Jeg har lige mistet alt mit træ. Åh nej, det er et virkelig stort problem. Men jeg har fundet noget, og det er, at vi kan tage, hvis vi tager to af de her pointy sticks og slår dem sammen, så får vi en knitting needle. Og så kan vi tage det her uld, vi har fået fra fårene, og så får vi en knitting. Og det man gør her, det er, at du lidt gør det samme som alle de andre ting. Du står bare og holder den. Fordi så tror jeg, du laver sådan en rigtig uld. Så er den blevet færdig, og det vil sige, at nu har vi fået white wool knit. Vi kan ikke bruge en til noget, så det vi skal gøre, er, at vi laver endnu en af dem her. Og så skal vi gøre det hele igen. Sådan der! Den er færdig nu! Og vi har to stykker white wool knit. Og det vi kan gøre med dem her, det er, at vi kan lave en hat! Vi kan lave vores første hat! Whoop! Prøv lige at se, hvor sej vi ser ud. Og nu har vi et halvt stykke armor. Og den er vel løbet ud. Giv nogle sticks. Vi har et halvt stykke armor. Så kan I bare komme anden kage. Og når jeg er ud over det, har vi også de her fire wicker. Og hvis vi laver dem om her, så får vi wicker basket. Vi kan nu have en form for kiste. Er det en god kiste, spørger du? Nej, fordi den kan nemlig holde, er I klar? Et item. Den er ved at dø. Den brænder. Nej. Den må ikke brænde. Vent, den er gået i stykker. Nej, det mener du ikke. Jeg har lige mistet min wicker basket. Den kunne holde et item. Nej. Den der må faktisk gerne lige brænde ud, kan jeg mærke. Hvis jeg nu sætter det der på. Har jeg seriøst lige mistet den? Okay, pro-tip. Nej, jeg har den. Okay. Så pro-tip. Vi skal ikke have de her ild og træ tæt på hinanden. Men prøv lige over alt det mad, vi har. Vi har 8 mad nu. Og heldigvis regner det stadig. Men hvis vi går herud. Nope, der er ikke nogen af dem her, som er, blevet trådt på eller noget i løbet af natten. Men det starter helt forfra med, at de skal tørre, når det regner. Nu er vi lige gået over her i den her village. Og det er bare for lige at vise, der er ingen ting i den her village. Det eneste, der er godt her, det er de her, cobweb ting, og det er ikke engang meningen, de er her. Det er bare nogen, der er blevet lagt random i natten. Altså, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg kan gøre herinde. Der er dog et sted, der måske er brugbart. Og det er herinde. Der er jo sådan noget der. Kan jeg bruge det her til noget? Kan jeg overhovedet mine det? Hvad får jeg? Come on, får jeg en bog? Jeg kan godt tænke mig en bog, faktisk. Oh, ja! Jeg aner simpelthen ikke, hvad jeg kan bruge bøger til. Jeg aner det ikke, men nu har vi tre. Men der er virkelig meget cobweb herude omkring. Det tænker jeg da lige, vi skal have. Det blev solskin igen. Det er altså lækkert. Min campfire er altså brændt ud, så jeg har fjernet dem. Og det betyder, at nu kan vi med god samvittighed sætte en kiste ned.
og så hvad skal der være derinde? Der kan være én ting. Hvis nu jeg har 7 string. Okay, der kan være 7 af noget i. Okay, så lad os putte vores sugarcane derinde, ikke? Bum, nej, kan den ikke lukke? Okay, nu er den bare halvt åben hele tiden. Super. Men det er blevet nat igen, og mine dumme bricks herover er stadigvæk ikke færdige. Jeg føler, at jeg har taget mig sådan noget 5 dage, bare for at få dem der til at tørre, fordi det hele tiden regner. Og man prøver at se nu. Nu sker der noget skræmmende, ikke? Og det er, at hvis jeg går ind i det der hjørne der, ikke? Så får vi gloom. Der står gloom dernede. Jeg ved ikke, hvad det gør. Men jeg tør ikke at stå der for lang tid. Der er åbenbart alt for mørkt inde i det hjørne. Så vi skal stå her i sollyset. Eller i månelyset. Men prøv lige at se, hvad der nu er sket. Vi har fået alle de her bricks færdigt. Kogte, eller hvad? Smeltet. Måske tørret er det rigtige ord. Men nu kan vi simpelthen samle dem her op. 21. Og jeg er klar til at se, hvad man kan gøre med dem her. Du kan lave dem om til loose brick slab. Og vi skal bare lige bruge 4 for nu. Fordi det, du så kan gøre med 4, er, at du kan lave en ovn. Brick ovn. Vi har nu fået en rigtig ovn, i stedet for at have de her dumme campfires. Så ved I hvad? Jeg tænker, vi sætter den herinde. Og hvis vi så laver sådan en fireplow, men i stedet for at putte et string på, så får vi en bow drill. Og jeg tror, det er lidt det samme. Den er bare hurtigere til at gøre det. Men jeg glemte faktisk lige noget, og det var, at vi selvfølgelig først skal have noget træ, som vi putter ind i den. Og nu bliver der gloom, hvis vi går for tæt på der. Og så bagefter får vi den her bow drill. Og så kommer der simpelthen ild. Og så er det egentlig bare, og jeg tror, kan vi sætte flere ting ind på en gang? Nej, det kan vi ikke. Fair nok. Og bum, den er allerede færdig. Det her går altså, 8 gange hurtigere med en ovn. Det er så godt det her. Den er færdig nu. Vi sætter en mand, og så skal vi skynde os, fordi... Okay, nu regner det, men det er også ligegyldigt. Det vigtigste er egentlig bare, at det er nemlig blevet dag, så nu er der ikke monstre over det hele. Og med skynde os, mener jeg, gå meget langsomt. Men prøv lige at se alt det mad, vi har fået. 2 cooked chicken, 3 cooked beef eller pork chop. Det her, det er altså vildt, at man kan være så glad for en lille bitte smule mad i Minecraft. Det troede jeg aldrig, man ville. Men det vi skal nu, det er, at vi skal finde... Jeg fandt en cave på et tidspunkt, som var her omkring, hvor der var lidt irony. Og den skal jeg have igen, fordi... Oh, rotten flesh, jo tak. Der! Fordi vi skal nemlig bruge jern. Og det er nok lidt mærkeligt, nogen tænker, hvorfor skal du bruge jern til at få et crafting table? Det skal man faktisk. Af en eller anden grund, det er der i den her mod. Det er ret svært at få et crafting table. Så nu kan vi tage vores sharp stone her. Og så kan vi mine lidt af det her jern. Og bum, vi fik en pile of iron ore. Og det er det eneste, det giver. Nu er det bare normal sten igen. Og vi skal bruge 8 piles of iron ore for at komme videre med vores crafting table. Og her ser du sådan, at der kun er 2. Eller hvad? Nej, der er 4. Og overvej lige, hvad det der er. Derinde skal jeg ikke bede om at være. Hallo? Prøv at se, hvis jeg går hen, så får jeg også gloom. Det er nok noget af det værste, det skal jeg ikke bede om. Okay. Jeg finder ikke noget jern derinde jo. Altså, jeg kommer aldrig til at komme derind. Der kan jo være en eller anden Loch Ness monster eller et eller andet derinde. Jamen, vi har fundet 4. Vi må finde en anden åben cave. Fordi lige nu, så er det jo lidt sådan, at sten for mig er lidt ligesom bedrock. Jeg kan ikke mine sten. Fordi uanset hvor meget jeg prøver med min lille sharpstone her, så kan jeg kun ødelægge stenen en lille bitte smule ad gangen for at få de her loose stones. Men til sidst, så er den ødelagt så meget, som for eksempel nogle af de her stones her, så kan jeg kan ikke ødelægge mere, jo mere jeg prøver. Så lige nu så er det her lidt bedrock. Vi har fundet noget cave her. Jeg håber bare det leder ned til jern. Ned til jern. Det er i hvert fald jern det der. Er der noget? Er det mere jern? Okay, der er masse jern her. Jeg skal bare på en eller anden måde derned uden at tage fall damage. Kunne være ret lækkert. Måske er det den her vej. Ja. Der er masse jern. Er det en spawner? Det er en spawner. Det skal jeg ikke bede om. Oh nej. Okay, det er faktisk rimelig farligt. Jeg tror ikke jeg kan gå derind, for der er for mørkt. Ja, der er for mørkt derinde. Det skal jeg ikke hen til. Jeg håber heller ikke, der kommer nogen monster ud. Det er jo faktisk virkelig farligt det her. Ved du hvad? Vi skynder os bare at mine det her sharp stone. Jeg gør sådan her, og så stiller jeg dem, så jeg kan se bag mig. Så står jeg bare her og kigger. Oh nej. Fra siden. Hvor den fra? Den er der. Okay, vi har vores jernsvær. Come on. Vi løber. Vi tager løbet. Ved du hvad? Jeg sprinter nu. Hvis der er et tidspunkt, man gerne vil bruge sin sprint, så er det, når man er ved at dø et skelet. Sådan der. Hvad var det, jeg fik? Skeleton skull? Okay, har jeg været heldig, eller er det noget, alle dropper? Jeg er ret sikker på, at det var min hat, der gjorde, jeg ikke lige døde der. Så meget den beskyttede mig. Jeg kan tage den på. What? Hvad er det der? Okay, ja, det ved du hvad, det lader vi være. Får jeg armor af den egentlig? Okay, det gør jeg ikke. Ved du hvad, vi beholder vores lille fine hat her. Den er meget sejere. Sådan der. Nu har vi 8 stykker pile of iron. Og det er et kæmpe skridt imod at få et crafting table. Jeg har gloom! Okay, det er fordi, det er ved at blive nat nu. Okay, så inde i caves er der nu gloom. What, det var heldigt, jeg så lige præcis kom ud af den her cave, fordi ellers havde jeg... været fanget derinde med gloom, og så havde jeg nok været død. Nu tordner det. Jeg skal hjem i tordenvejr. Ej, det skal jeg ikke bede om, kan jeg mærke. Men jeg kan jo ikke være nede i en cave. Der er jo monster og gloom og sådan noget. Okay. Ved du hvad? Vi skal bare have løbet rigtig hurtigt hjem. Jeg har ikke tid til at tage det der string. Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer hjem overhovedet. Jeg har gloom. Okay, vent. Man får gloom også, når man bare er inde under træerne. Nej, hvor vildt. Vi skal være udenfor her. Fordi ellers så dør vi. Den skyder med ting. Nej, ikke skyde med ting. Hop, op her. Væk fra den.
Den er efter mig. Okay, vi bliver nødt til at dræbe den. Den skyder med cobweb. Okay, hvornår har spiders lært at skyde med ting? Den sprang, men vi fik creeper oysters, for vi dræbte en. Hej spider, hej spider. Der er også en der, der er også en der. Hvorfor er jeg ude? Hvorfor er jeg ude her? Op. Ind. Nope. Okay. Hvorfor er det så? Ja, halløj. Du bliver der. De skyder hinanden ude foran. Ved du hvad, det gør I bare, kan jeg mærke. Ja, I kommer bare. Sådan der, tak for det. Og dig, boink. Og nu er det ved at være tid, fordi nu skal vi nemlig... hvad er det, man gør? Sådan her. Nu har vi 4 chunk of iron ud af det her. Og den måde, man gør det på, det er, at man selvfølgelig skal smelte dem her om til normal jern. Og det kan vi da bruge natten på. Nå nej, vent. Det tager 12 minutter for den der at blive smeltet i den her ovn. Hvordan kan det tage 12 minutter? Det er 2,5 dag i Minecraft. Eller og nat. 2,5 dag og nat i Minecraft, jeg skal bruge på at smelte 4 stykker jern. Det har bare været de bedste stykker jern i verden, det her. Det første stykke jern er færdig efter 12 minutter. Iron nugget. Og det er ikke engang et rigtigt stykke iron, det er bare en nugget. Hej makker, der er slimes. Der er slimes udenfor. Nej, hvor sejt. Men ved du hvad, den sidste er blevet færdig. Nu har vi 4 iron nuggets. Og nu er vi meget tæt på at kunne færdiggøre vores mission. Selvfølgelig skal vi lige hurtigt have dræbt alt, der er ude foran af ting. Oh, de hopper ind. Nope, de små slimes hopper ind. Okay, vi skal lige hurtigt ud her. Nej, de angriber. Okay, hvorfor er slimes her er bare meget onde? Okay, den er død. Nope. Og ved du hvad, den har ødelagt hele vores hus. Men ved du hvad, det er fint nok, fordi... Det vi kan gøre nu, det er, at vi kan sige de her 4 iron nuggets. Vi laver det om til en iron chisel. Og hvis de her 2 creepers lige gider at smutte en gang, eller bare eksplodere. Og selvfølgelig er der endnu flere monstre her. Så det vi kan gøre nu, det er, at vi kan tage vores iron chisel. Og så kan vi gå ind til nogle af de stube, som vi overhovedet ikke har ødelagt. Og så kan vi mine stuben. Og prøv lige at se, hvad der sker, når vi miner den her stube. Er vi klar? Okay, der skete lidt der. Vi gør det endnu en gang. Prøv lige at se det der. Jeg har lige lavet et crafting table. Vi har nu fået et crafting table endelig langt om længe. Og jeg kan ikke samle det op eller noget. Jeg kan kun bruge det lige her. Men det er simpelthen alt. Og hvis jeg nu bruger det her crafting table, så kan jeg faktisk få en stone pickaxe. Og nu kan vi begynde at mine rigtige blocks. Og lad os se her. Stone kan begynde at blive minet, hvis vi miner det en gang. Og så miner det igen. Bum. Så har vi altså mine sten. Og det er alt takket være crafting table. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I kiggede med mig video. Det var nok den sværeste måde at få et crafting table på, jeg nogensinde har prøvet. Men i hvert fald, så er der ikke andet at sige, end at vi ses til næste video. Hej.